ked af det. Min far er død. Hvad siger du? Godmorgen, ven prinsesse. Hvad er der galt? Min far er død. Det er derfor. Nå, det er træls. Hvor er nissen henne? Hej. Hvad? Hej. Altså, nisserne er her ikke i dag. Nå, de kører sikkert i tog. Ja, så kig dog ned. Jeg kan ikke kigge. Jeg tør ikke. Min far er død. Bare rolig. Der sker ikke noget. Spørgsmål. Ja. Yeah.